Det ser nogle af tilskuerne, som ikke er helt vilde med. Så Peter. Prøv, kan du komme med der. Det eneste, der er sket, det forfærdelige ude på banen jo, at Lipchevs er kommet foran med 1-0. Det er skrækkeligt, der er en lang bold fremad i feltet sammen nummer 11, som står der i mit billede her. En lille hurtig fyr. Så kommer han fri og fik banket den ind. Og der er ikke sket meget op i den anden ende. Nu kan der er en, der er fri helt foran mål der. Glem bare at skyde den ind. Men som sagt, så sker der noget både her udenfor og på banen. Der er vild gang i den. Peter står her og ordner alt. Der ordner alting sammen med en kammerat. Vi ikke få nogen øl. Det må vi lige lave om på, tror jeg.